Der var sådan her food hole, hvad I unge kalder det. Nu er jeg ikke fuld. Hvad er den? Nå, så skal I sætte pølsen i hul, og wow, ja. Så bare have det med det koldt først. Ja, det er koldt. Ja. Nu smager det til siden af, du ved. Jeg gør det ikke, når det er fuldt af, så gør det. Nu smager man lidt til siden, så. Det er faktisk noget køligere, de her, end den her. Og den lige fik ned i ganen der.